Godt. Vi er gruppe 1, og vi har om, hvordan man laver en animationer i en PowerPoint. Og først så skriver vi lige, at vi er gruppe 1. Og så vil vi gerne have en animation derpå. Så trykker vi på animationer. Hvor vi derefter vælger en indgangseffekt, fordi det er den første, man ser. Så trykker vi på Patiena for eksempel, og så kommer den op således. Så vil vi gerne have en ny, og det gør vi ved at lave en tekstboks, for eksempel hernede, hvor vi så skriver første N. Og der vil vi også gerne have en animation på, så der kan vi vælge en skaktern. Og trykker på den således. Og så vil vi gerne have, at varigheden heroppe, den skal være lidt længere, den skal ikke komme så hurtigt ind. Og det gør vi. Det gør vi ved at trykke her, og vi vil gerne have varigheden større, så vi tager den op på 1,30. Og så vil vi gerne vise det. Det første her. Og så trykker vi på space. Kommer gruppe 1. Og så kommer første N. Så laver vi et nyt slide. Nyt dias. Hvor vi så skriver Mikkel, Mathias, Alberte og Cecilie. Og der vil vi også gerne have en animation på. Så der tager vi den her. Og der vil vi også gerne have, at varigheden bliver meget, meget længere, fordi det gik for hurtigt. Og så vil vi gerne have en ny tekst, fordi det skal være en fremhævningseffekt. Og det gør vi på denne her så, hvor man også skal tage en udgangseffekt, når man er ved at være færdig. Og så vil vi gerne vise det hele. Og det var sådan, man lavede animationer.